Jamen, fantastisk. Jeg tror, det første år, jeg kommer til dem. Er det fordi, at du så dem, der døde den brændende bil? Er det derfor, du ikke snakker mere? Det er i hvert fald bare en film, hvor man sidder og er helt betaget fra start til slut. Og man kommer lidt hele sådan følelsesregistret igennem. Der er også nogle humoristiske øjeblikke og nogle meget rørende øjeblikke selvfølgelig. Meget rørende, meget smuk og meget bevægende film. Ikke det, jeg havde forventet. Det havde jeg ikke. Jeg tror, jeg havde forventet en eller anden, som de andre gamle, altså, jamen, krigsfilm. Ja, det tror jeg, det var lidt det, jeg havde forventet, og det blev ikke det, jeg blev mødt af. The target is the Gestapo headquarters in the center of Copenhagen. Det var godt nok nogle fantastiske små skuespillere, der var kommet, og de var, altså, man virkelig blev grebet, når man så dem. Ja. Jeg synes virkelig, der var nogle karakterer, der ramte ret dybt, egentlig. Blandt andet Fanny Bornedal der. Jeg synes virkelig, hun var god. Det var en smuk fortælling, og børnene var jo helt fantastiske. Så det var et klub i halsen, så jeg vil anbefale den til alle folk at komme ind og se den.